Kioskcrawl er et koncept, som vi har udviklet i vores vennegruppe, hvor at vi mødes et sted hjemme hos en som regel, og hopper op på vores cykler. Vi har alle sammen numre, det ligger fuldstændig fast, hvem der har hvilke numre. Og så nummer 1 begynder at cykle en vej. Lad os sige, at nummer 1 cykler til højre. Kommer der en kiosk, stopper vi alle sammen, stemmer om, hvad vi skal have inde i kiosken. Man kan nominere en grøn Tuborg, man kan nominere en sneakers. Den, der får flest stemmer, skal vi alle sammen købe det sammen. Så er det nummer 2, der styrer vejen. Ikke? Vi kører sådan set bare lige ud, ikke? Hvis vi ikke er kommet længere. Og nummer 2 gerne vil til venstre, så kører vi alle sammen til venstre. Og så kommer der en kiosk. Så starter vi forfra med at stemme. Ikke? En nominerer en Underberg, en nominerer en lakridspibe, en nominerer en FF'er. Og så kører vi derfra. Og så er nummer 3, styrer næste vej. Og så er det ligesom sådan lidt kongens efterfølger, og så kommer vi sådan rundt i byen på den måde. Nu var det ikke os, der fik ideen. Jeg tror, ideen kom meget let af, at vi var unge og havde ikke særlig mange penge. Og det var det mest naturlige var, at vi drak bajer fra kiosker. Ja. Fordi det kan man betale. Det gjorde vi nok i forvejen, ikke? Ja. Altså brugte kiosken du i det hele taget. Du gider ikke købe bajer i Netto. Fordi de står ikke på køl. De bajer, der står på køl i Netto, det er sådan nogle dåser. Ja. Jeg tror måske i virkeligheden, kioskcrawlen blev født med kingølen, ikke? Altså, fordi man kan altid få kolde, billige bajer i kiosken. Og så det benyttede vi os meget af, og så tog det ligesom bare form en eller anden lørdagdag. Det er jo ligesom en afspejling af at tage på popcrawling. Bortset fra, at det er meget lettere at køre fra kiosk til kiosk og drikke en bajer hver sted. Ja.